Vi skal nu se på en ganske enkel måde at lave en backup af en database fra den grafiske brugerflade. Forestil os, at det er TestDB, vi vil lave en backup af. Højreklikker på TestDB, vælger Task, vælger Backup. Vi ser, at source-databasen er indstillet til TestDB. Vi ser, at recovery model er fuld. Det kan vi ikke lave om på her. Det er noget, vi allerede har bestemt. Men backup-typen kan vælges mellem fuld, differential og transaction log. Men det er første gang, vi laver en backup, så vi vælger selvfølgelig fuld. Backup-komponenten, det er en database. Backup set navnet, der vil bare stå. Og den skal ikke udløbe. Destination, backup to, vi har kun mulighed for at vælge disk, da vi ikke har nogen tabstation tilkoblet. Og vi vælger backup til en fil, og det er standard nede i databaseinstallationen. Der er en folder, der hedder backup, og navnet er testdb.back. Hvis jeg ønsker at lave om på det, kan jeg eventuelt remove den, og så kan jeg adde et nyt filnavn. Der kan jeg så browse ud i min filstruktur. Nu kan vi se, at den ligger under MS SQL Backup, men det kunne være et helt andet sted, som vi skal gøre i praktikken om lidt. Det vi skal huske hernede, det er, at der skal være et filnavn. Det vil den ikke selv sætte på, når man browser sig frem. Men vi beholder det valgte filnavn, og så skal vi lige over under Options og se, hvad vi har der. Den første overskrift hedder Override Media. Backup to the existing media set. Ja. Vi kunne også have valgt at backup til et new media set. Og så bliver alle andre fjernet. Men vi er i gang med det første mediaset, så det er fint, at vi overrider. Men det står så til append to the existing backup set. Det har ikke nogen betydning første gang. Men næste gang vi laver en backup to the existing media set, og lader dem stå her med append, så vil det sige, at der vil blive lagt en backup efter den første backup. Det vil sige, at vi bevarer altså den første backup. Og har vi backup 10 gange, så vil der ligge 10 backups efter hinanden i det samme mediaset. Mediasettet er containeren, der i så tilfælde indeholder 10 backup. Vi kunne også have valgt at override all existing backup sets. Vi kan også vælge at check media set name and backup set experience. Det har ikke så meget en betydning her. Så vi vælger at sige OK, og så er der lavet en backup. Den kan vi så gå ud og kontrollere, at der rent faktisk er foretaget en backup. Der kan vi så gå ned i filstrukturen, lige prøve at kigge. Og gå ned og kigge der, hvor installationen ligger. Og så ser vi, her ligger test backup. Den fylder 1365 kilobyte, 1,365 megabyte cirka. Og det vi så bemærke, det er, at hvis vi laver en ny backup, så vil den her fil vokse for hver gang vi gør det. I mange tilfælde vil vi vælge at lave et skript i stedet for. Det vil jeg også lige demonstrere, hvordan man kan lave en backup her. Jeg har skrevet backup database, og derefter følger navnet på den database, jeg ønsker at backup, testdb, og så to disk. Lige med. Og så filplaceringen, som så er den samme, som vi havde før, den fulde sti, og filen hedder testdb.back. Vi kører en execute,
Og vi får at vide, at det er gået godt. Og går vi ned og kigger på placeringen af filen, så ser vi, at filen er nu vokset til cirka det dobbelte.